til i dag. Vi skal lave noget kreativt. I dag skal vi bruge noget tyk papir. Hvis man har noget vandfarvepapir, noget akvarel, er det rigtig godt. Vi skal bruge vandpapir selvfølgelig. Nogle pensler, noget vand, nogle blyanter, nogle sorte penne, sakse, noget malertape, masking tape, hvis man har det, og noget tråd og nål. Vi skal lave forskellige ting med sådan noget akvarelpapir og vandfarver. Først skal vi lige have et stykke papir hver. Lige nu skal vi bruge vandfarverne, penslerne og papiret. Det er jo snart påske, så vi skal have lavet noget pynt, man kan hænge på træet. Noget, hvor man bare fuldstændig bare tegner helt frit, kommer i gang, ikke er så bange for det. Men nu hvor du siger træet, mener du så jul? Nej, jeg mener ikke jul. Altså ikke sådan jul. Ikke sådan træ, men hvis man nu har nogle pæne grene, man kan hænge noget påskepynt på. Så vi skal lave nogle æg, og det vi klipper dem ud bagefter. Men først så skal vi bare male og male og male og male og male en hel masse på det her papir. Så det skal være påskefarver? Påskefarver. Rigtig godt at være påskefarver. Det bestemmer man selvfølgelig selv. Gul kunne det være, ja. Så det er faktisk bare sådan at gå amok. Det må gerne sådan... Ja, bare sådan lidt løst, og så kan man lave nogle effekter med noget forskelligt. Ja, og så fik vi lige lagt et underlag på her, fordi det er nok en meget god idé. Ja. Så. Kan det blive lidt? Ja, og tør den endelig af, fordi den skal ikke være alt for våd. Ja. Upsie. Tak. Hvis det er blevet helt vådt, så kan man lige tørre det af. Så skal jeg nok bruge lidt grøn. Aha. Så kan man også lave sådan noget lidt effekter, hvor man tager noget maling på. Ja. Og så kan man give ens nabo nogle effekter også, fordi det sker jo altså bare. Du skal have det på, og så skal du sådan lige flik med knips, ikke knips på det, men sådan, jeg slår lidt på det, så for at gøre det nedad. Ja, fedt. Først laver nogle lidt større blobs på, hvor man tager også noget våd farve på, og så ekstra vand, og så bare lad det regne derned. Godt. Så kan man lade det tørre lidt, og så kan man vende det om, for man skal også have malet bagsiden. Simpelthen lave alle mulige forskellige mønstre på det her. Men, også lave det her, hvor man ligesom hælder lidt. Så man får skabt nogle sådan lidt. Godt. Det ser sejt ud. Tak skal du have. Ja, det gør det virkelig. Altid godt bare at blande lidt forskelligt. Men at vide, hvornår man stopper selvfølgelig. Og man kan også have noget vand, der faktisk har en rigtig flot farve, som så kan bruges til noget. Sådan. Godt. Så er det vist også tid for mit at tørre lidt. Ej, der skal lige... Jeg kan ikke helt stoppe. Kan jeg ikke. Ups. Ikke lave lidt effekter på dit. Jeg ved ikke, jeg kan bare rigtig godt lide den sådan der. Så skal den bare blive sådan der jo. Men jeg tænker, den er sådan ved at være sådan lidt mere tør. Så kan du bare lidt tør at vende den om. Hvor du?
Tudut. Og så lige hurtigt ned på bagsiden. Ja. Det er godt, det har I begge to. Jeg kan bare gøre sådan her. Super. Så lægger vi den herover. Hvis ikke der skal, den skal gøre det nedad. Okay. Hold den her med den her finger. Og så sådan nærmest så slår du sådan med den anden. Der skal lidt mere vand på. Yes. Godt. Så. Ej, ja, du er stadigvæk på den side. Fint. Okay, den store pensel. Og ikke alt for våd, husk. Ja, kan jeg godt lide. Så. Flotte farver. Du vælger lige det sidste. Ja, blot. Fedt. Super. Så lægger vi den herover. Så skal vi i gang med en til. Måske har du set det her med, at det er meget moderne, og det er også rigtig pænt med sådan nogle statements, med sådan nogle citater, man kan hænge på væggen. Og det er faktisk det, vi skal lave i dag, hvor vi prøver at lave en fin baggrund, og så bagefter, så kan man skrive på med sort tus, for eksempel et eller andet fedt. Jeg elsker min mor, måske. Det går nok ikke lyserød. Det er da en rigtig flot duschefarve, dem der. Min? Ja, det ser lækkert ud. Lidt aqua. Tak. Det kan også godt lide det. Så kan det hurtigt bare blive sådan noget lidt noget vandet, mærkeligt noget her. Men bare vent, det skal nok blive fedt. En farve. Her kan man jo også lave nogle effekter af en art. Hvis man kan få nok væde på. Mit ligner lidt det blot, og så er der sådan et eller andet regnbue, der laver et skær ind i det. Ja, den er super flot. Ja, jeg har også lyst til at stoppe nu. Ja. Gør bare det. Jeg kan hurtigt få lidt for meget. Hvad laver du der? Jeg laver lidt pink regn. Lidt syreregn. Så. Og så skal man passe på, at man lige pludselig så vender den anden vej, for så kommer de der regndåber ud, så kommer de til at tage sådan et mærkeligt drej. Og som for eksempel den gør lige nu, fordi jeg har banket på den måske. Så kan man holde den sådan her, og så hælde med noget vand på nærmest. Så lidt mere vand på. Det er ikke så meget. Lidt mere vand bare, tror jeg, uden farven. Fedt. Godt. Flot. Skal vi lægge den så tør? Ja. Sidste ting, jeg lige havde med som idé til i dag, det var... og en til mig måske også. Det er den her metode med at bruge sådan noget tape, hvor man så taper noget på, laver et eller andet mønster, og så bagefter maler, og så når det er tørt, så kan man hive tapen af, og så får man et fedt mønster. Ja. Jeg får ikke meget. Jeg tog den bare lige direkte. Det er okay.
lige tjekke, at det er langt nok, der hvor du bruger det. Ja. Åh, oh, den blev lige lidt. Har du et kort sted? Fordi den her, den blev lidt kort. Så man kan jo tænke over det mønster, man laver, og man kan også bare lade det være helt tilfældigt. Her er det skønt, der kan man bare male helt vildt, uden at tænke på, om man er indenfor eller uden for stregerne. Ja, det er rart. Og man kan også eksperimentere med, om man skal have meget vand på, eller lidt vand på, hvordan sådan forskellen er, eller man bare skal have noget, hvor man bare kun laver effekt. Tak skal du have. Jeg synes også, at dine farver er rigtig flotte. Så, nu stopper jeg. Nu skal jeg ikke lave mere med mine. Flot, flot, flot. Så. Skynd dig at få ned på de sidste. Ja. Ja. Oh, vent, jeg synes, vi skal vente. Den er. Ja, flot. Den er lidt mørkere. Den er rigtig god. Græsslime. Ja, ja, det kan godt. Ja, det er vist det. Så. Og så lader vi det hele tørre. Hej. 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 Vi har sovet, og vores ting har tørret, fordi de var godt nok våde i går. Det er vandfarve, vi havde gang i. Og vi har lige også haft dem liggende i espres under nogle tunge bøger, så de ikke er helt så bumlede. De er stadig lidt bumlede, men det går fint. Og vi skal i gang med at lave dem færdige. Vi tager lige lidt af gangen her, så først og fremmest så tager jeg dem her, som vi skulle lave statements på. Mm. Det var din. Ja. Det var min. Og det var din. Og hvad har vi her? Der var lidt forskelligt at skrive med. Det er godt med en god sort tus til det her, så man virkelig kan få, kan få noget kraftig farve på. Og så er det faktisk også rigtig godt at starte med en blyant. Og det vigtigste det er faktisk det her med en blyant også, så man lige får skrevet med en blyant, hvad det er, man har tænkt sig at lave. Så man ikke tager det med den fede tus, og så er det helt ødelagt. Tænk på, hvordan det skal vende, hvad I skal have til at stå derpå, og så går vi i gang. Okay. Ved du, hvad du skal have til at stå på din? Splash. Splash? Det passer også perfekt til farven. Og sådan her. Ja. Det ønsker jeg. Og det er rigtig godt. Der er nogle tusser, de har sådan en tyk side og en tynd side. Og så når man tegner med dem, så kan man faktisk få sådan rigtig en fin effekt. Ja, jeg holder mig til det budskab, der er vigtigt lige nu. Vask hænder. Nemlig. Flot, Roxy. Mega godt. Og den her, den er faktisk så sej. Den har på den anden side har den sådan en cool en tus-funktion, så nu den bruger jeg også lige. Så er det lidt ligesom sådan
Pensel. Ja, med sådan en pensel, ja. Penselfunktion, det var det, jeg ville sige. Jeg ved ikke helt, om det er okay. Ej, det er rigtig godt. Det er simpelt og virkelig lækkert, synes jeg. Ja. Og som med alt det, man laver, så skal man huske, hvornår man skal stoppe. Det er ikke altid så nemt. Nogle gange bliver man ved, og så får man lige lagt lidt for meget på. Men der er altså nogen, der er mega gode til det her med at få bogstaverne sådan til at svinge rigtig flot. Så det kan man øve sig på. Så er jeg færdig. Husk det nu. Hvad skal man? Og du har også en, der er god. Unicorns are real, the mermaids told me. Sejt. Tak. Og du har splash. Lækkert. Så er det første etape her, de tørre. De vil være fine på en opslagstavle, de vil være fine i en ramme. Det giver en god effekt med det her vandfarve, som er vasket ud, som er på baggrunden. Skal jeg tage det? Mm-hmm. Og så kommer vi til den her sjove del. Det var din. Ej, den er så flot, Roxy. Virkelig. Splash. Mega god. Det er nu, hvor der skal tape af. Det er altså... Det er fedt. Det er vi glæder os til. Fordi det er en rigtig cool effekt. Så hiver man. Og det er altså ikke alle steder. Nogle steder der er der kommet lidt maling ind under tapen. Og nogle steder kommer man også til sådan at rive lidt i papiret. Men det hele giver en fed effekt. Okay, her er der bare... Wow. Her sidder der ret meget papir fast. Jeg prøver at gøre det lige så stille. Og det er bare sådan, man så gør det lige så stille. Så er jeg for voldsom. Min er heller ikke lige... Min er okay. Perfekt. Men det kan være, at I kan lave det endnu flottere end os, når I nu ikke behøver at gøre det med kamera på. Det er nogle gange det, der lige gør, at... så noget, der kigger sig en gang imellem. Så bliver tapen nervøs. Ja, her er tapen virkelig nervøs. Oh. Jeg synes faktisk, det er meget fedt alligevel, på trods af de små skønhedsfejl. Det er okay. Nogle dejlige effekter stadig med de her vandfarver. Jeg elsker vandfarver, den måde, man kan lave de her sådan... små stænk og få farverne til at glide ud. Hvordan går det? Jeg er ved at være færdig. Du er ved at være færdig. Er du også tilfreds? Ja. Sådan, ja. Stadig ikke helt lige, men det er stadig flot, synes jeg. Det er stadig flot. Og så kan man jo så også, man kan stadig bruge den her teknik med, at man skriver noget. Man kunne godt skrive nogle små budskaber i de her rum, eller skrive noget i de her rum, altså på den hvide eller på den farvede. Eller på det hele. På det hele. Skal jeg hjælpe? Yeah. Jeg lover ikke, jeg er særlig god til det. Nej, det er jeg slet ikke. Nå. Er det godt? Oh, yeah. Ja. Det er det, man kalder rustik, måske. Men det er stadigvæk flot, Roxy. Det er... Jeg synes, det er fedt. Det er en fed effekt. Det er ligesom, når man river i papir i stedet for at klippe det. Det gør det også lidt lækker. Flot. Er du helt utilfreds? Nej, jeg er ikke. Du er okay. Så jeg synes, de er fede. De er flotte. Det var din. Nej, og det var din. Var det ikke din? Nej, det var det ikke. Det er din. Kan du kende den nu? Nej. Okay, jeg kan heller ikke helt kende den her side, men jeg kan kende den her side. Nå, det var den, vi startede med i går, og det var det her med at igen tage sådan noget tykt akvarelpapir og male på begge sider, og bare lave noget krimskramsmønster, en masse farver, og så skal vi have lavet noget påskeophæng. Og jeg tænkte egentlig bare at gøre det fuldstændig standard. Hvis man nu havde en skabelon, så kunne man tage en skabelon. Ja. Det har jeg ikke lige. Så jeg tegner lige freestyle og sådan et æg her. Påskeæg. Ja, det blev ikke helt. Men så kan jeg bruge det her til at... Har vi ikke nogen tallerken med, som vi... Jamen, jeg har ikke nogen æggeformet tallerken.
Men ellers, hvis man skal bare lave noget, der rundt, så kan man jo bruge en tallerken. Nu prøver jeg lige den her, og så skal man lige huske at gøre det der, hvor man har noget på begge sider. Så hvis man ikke har fået malet noget på det hele, så er det måske ikke så spændende. Men og så brug en blyant, som er helt sådan tynd, fordi det er ikke så måske det passer måske ikke så godt lige til det her med sådan en tyk streg i kanten, fordi det her det er så let og så fint. Men altså, så har vi et æg her med noget på begge sider, og hvis man så har fået lavet en pæn form efter et stykke tid, måske. Så kan man jo bruge den som skabelon. Så jeg sige, Voxy, jeg har fået lavet en her, der er okay, hvis du skulle låne den. Ja, det er det. Og så skal du bare lige tjekke, at du har den på det hele af dit... Prøv også lige at tage en ned i den her ende, fordi det var også lidt sjovt. Havde du malet på det hele på den anden side, eller måske ikke det hele? Altså jeg har sådan lagt det cirka sammen. Okay. Hvis du låne den, så er den der. Jeg klipper lige et par stykker mere. Og normalt så skal man jo lægge sådan en skabelon på helt ud i kanten, men nu var den ikke så spændende, den her kant, for jeg ikke rigtig var kommet ud helt til siden, så derfor så har jeg lige gjort det undtagelsesvis lidt længere inden. Det er mit første æg. Dit første æg. Det er bare sødt. Tak. Det er meget mindre, end da jeg klippede det. Ja, men man kan jo sagtens lave nogle i forskellige størrelser. Nogle store, nogle små, eller... Det kunne faktisk se meget fint ud. Så er meningen, at vi tager en nål og noget tråd. Noget hvid tråd har jeg lige fået fat i her. Men det kan jo være den påskefarve, man nu... Vi tager lige en lidt bedre trådsaks. Det kan være sådan den påskefarve, man bedst kan lide. Og så nålen. Og tråden her, tråden igennem. Ingen knude på den her gang, men simpelthen bare en lang snor. Så laver jeg et hul her, tæt på den øverste kant i ægget, og lad tråden komme igennem, indtil jeg ved ikke, hvor lang sådan en snor skal være. Og det er passende at hænge på. Så har du lyst til at lave knuder? Jeg kan prøve. Du kan prøve. Det bliver simpelthen noget flot ophæng. Det siger jeg her. Det bliver flot. Tror jeg ikke på? Ja, jo. Du får det sjove arbejde med at sidde og lave... Knuder. Må jeg tage den der? Eller er det skabelonen? Eller... Ja. Jeg kan simpelthen ikke lave en knude på den her. Okay, men så må jeg få den der, når du så har tegnet den? Altså, den her. Eller når du har klippet den. Den vil jeg gerne have. Så det gælder om at få begge tråde lige lange. Du har gjort det. You've done it. Ja, vil jeg gerne. Og så lige lave en knude. Hvis man så har for meget ekstra snor, kan man jo klippe det af. Eller man kan lade være. Så. Og så er der faktisk her. Stiller jeg det lige ind foran mig. Prøv at se. Så hænger jeg også lige den op. Ja. Det er altså sindssygt flot. Og de her lette papirstykker blafrer så fint. Dødt. Og vi skal også have de små, Julina. Nej, hvor er det sødt. Ja, det var den, jeg havde lavet. Hvis man nu også er i gang med at lave en tegning med vandfarver, og man synes, den bliver rigtig grim, så kan man altså smaske noget nye farve på, smaske noget på bagsiden, og så faktisk så klippe den i stykker. Så bliver den egentlig til noget andet, men så bliver den faktisk, så kan den blive rigtig fin. Vi har jo meget mere papir, vi kan klippe, men
Det kan være, at vi skal sige farvel for nu, fordi det bliver lidt for langt film, jeg tror, hvis vi skal sidde og... Hvis vi skal se os klippe det hele. Så skal vi sige farvel? Ja, farvel. Tak fordi I kiggede med. Vi håber, I får lavet noget rigtig fint påskepynt og noget fedt. Noget fedt af farvel. Vi ses. Thank you.